Hej, Vigos Corner. Det er mig, Viggo fra Vigos Corner. Ja, i dag er det den 6. december, tror jeg nok. Og klokken er 17:43 lige nu, og det er mørkt udenfor. Ja, men altså, sådan er det her om vinteren. Ja, i nat skal det blive minus 15 grader. Det bliver koldt. Men så skal det regne i morgen. Det bliver heller ikke godt. Men altså, jeg må nødt til at sige noget. Vigos Corner, det lukker, desværre. Fordi vi har for lidt seertal, og jeg har mistet lysten til det, desværre. Undskyld. Nej, det er bare gas. Men altså, nytårsshowet, det kan godt være, det bliver aflyst, hvis at der ikke kommer flere tilmeldte. Og det håber jeg, der gør. Oh yeah, baby.